Hol. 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 Inviter. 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 Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. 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 Flyvning. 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 Sæde. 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 Kaptajn. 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 Forsinke. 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 Færdsætte. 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 Tårn. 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 Holde. Holde. Inviter. Inviter. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. Skov. Flyvning. Flyvning. Sæde. Sæde. Kaptajn. Kaptajn. Forsinke. Forsinke. Færdsætte. Færdsætte. Tårn. Tårn. Langt. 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 Afgå. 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 Var. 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 Ønske. Ønske. Ønske.
Ønske. Port. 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 I udlandet. I udlandet. I udlandet. I udlandet. Fly. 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 Bestyrelse. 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 Bundet. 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 Krydret. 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 Langt. Langt. Afgår. Afgår. Vare. Vare. Ønske. Ønske. Port. Port. I udlandet. I udlandet. Fly. Fly. Bestyrelse. Bestyrelse. Bundet. Bundet. Krydret. Krydret. Udlænding. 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 Frihed. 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 Afstand. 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 Bygger. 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 Trykke. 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 Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. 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 Bild. Bild.
Bild. Bild. Auffall. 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 Genbrug. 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 Udlænding. Udlænding. Frihed. Frihed. Afstand. Afstand. Bygger. Bygger. Trykke. Trykke. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. Gemme. Bild. Bild. Affald. Affald. Genbrug. Genbrug. Udtryk. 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 Badeværelse. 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 Låne. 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 Leder. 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 I stedet. I stedet. I stedet. I stedet. Procent. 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 Børste. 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 Hæler. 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 Jord. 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 Østlig. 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 Udtryk. Udtryk. Badeværelse. Badeværelse. Låne.
låne, leder, leder, i stedet, i stedet, procent, procent. Børste. Børste. Hælder. Hælder. I jord. I jord. Østlig. Østlig. Behagelig, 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 behagelig. Flyselskab, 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 flyselskab. En vej, en vej, en vej, en vej. På grund, på grund, på grund, på grund. Forventer, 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 forventer. Kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, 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 imponerende. Kyst, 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 kyst. Ingen af dem, ingen af dem, ingen af dem, ingen af dem. Græs, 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 græs. Behagelig, behagelig. Flyselskab, flyselskab. En vej, en vej. På grund, på grund. Forventer, forventer. Kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, imponerende. Kyst, kyst. Ingen af dem, ingen af dem. Græs, græs.
For. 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 Kalender. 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 Hotel. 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 Gud. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Fejl. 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 Venskab. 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 Gave. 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 Indsats. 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 Ærlighed. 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 For. For. Kalender. Kalender. Hotel. Hotel. Gud. Gud. Undre mig. Undre mig. Fejl. Fejl. Venskab. Venskab. Gave. Gave. Indsats. Indsats. Ærlighed. Ærlighed. Skat. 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 Problemer. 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 Ærlig. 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 Blæse. Blæse. Blæse.
Blæse. Banke. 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 Sjæl. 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 Ked. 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 Tilgive. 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 Hjerte. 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 Stof. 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 Skat. Skat. Problemer. Problemer. Ærlig. Ærlig. Blæse. Blæse. Banke. Banke. Sjæl. Sjæl. Ked. Ked. Tilgive. Tilgive. Hjerte. Hjerte. Stof. Stof. Utrolig. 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 Areal. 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 Øde. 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 Resultat. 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 Fylde. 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 Stilhed. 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 Dal. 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 Sprog. Sprog.
Sprog. Sprog. Måler. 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 Græsse. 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 Utrolig. Utrolig. Areal. Areal. Øde. Øde. Resultat. Resultat. Fylde. Fylde. Stilhed. Stilhed. Dal. Dal. Sprog. Sprog. Måler. Måler. Græsse. Græsse. Formodet. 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 Smuk. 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 Frugtbar. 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 Derfor. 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 Ferie. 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 Organisation. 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 Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hel. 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 Hoppe. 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 Tælle. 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 Formodet. Formodet. Smuk. Smuk. Frugtbar.
frugtbar. Derfor. Derfor. Ferie. Ferie. Organisation. Organisation. Gør ondt. Gør ondt. Hel. Hel. Hoppe. Hoppe. Tælle. Tælle. Forhindre. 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 Fast. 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 Spejl. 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 To. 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 Halt. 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 Krieg. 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 Quader. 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 Ende. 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 Behandle. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Forhindre. Forhindre. Fast. Fast. Spejl. Spejl. To. To. Halt. Halt. Krieg. Krieg. Quader. Quader. Ende. Ende. Behandle. Behandle. Tro på. Tro på.
Spøgelse. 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 Høst. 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 Fejre. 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 Siden. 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 Stig. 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 Traditionel. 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 Vækst. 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 Bed. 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 Vestlig. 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 Begynde. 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 Spøgelse. Spøgelse. Høst. Høst. Fejre. Fejre. Siden. Siden. Stig. Stig. Traditionel. Traditionel. Vækst. Vækst. Bed. Bed. Vestlig. Vestlig. Begynde. Begynde. Oversvømmelse. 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 Katastrofe. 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 Jordskælv. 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 Vind. Vind. Vind.
Vind. Klippe. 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 Stadig. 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 Aske. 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 Ødelægge. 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 Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. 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 Oversvømmelse. Oversvømmelse. Katastrofe. Katastrofe. Jordskælv. Jordskælv. Vind. Vind. Klippe. Klippe. Stadig. Stadig. Aske. Aske. Ødelægge. Ødelægge. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. Aftensmad. In. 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 Begrav. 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 Onten. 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 Batteri. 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 Velgørenhed. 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 Uhyre. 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 Komplet. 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 Fremtid. Fremtid.
Fremtid. Fremtid. Træt. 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 Køer. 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 In. In. Begrav. Begrav. Ånden. Ånden. Batteri. Batteri. Velgørenhed. Velgørenhed. Uhyre. Uhyre. Komplet. Komplet. Fremtid. Fremtid. Træt. Træt. Køer. Køer. Følelse. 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 Hastighed. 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 Skubbe. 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 Kontroller. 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 Vinge. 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 Betale. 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 Århundrede. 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 Ægte. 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 Verden. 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 Bid. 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 Følelse. Følelse. Hastighed. Hastighed. Skubbe.
Skubbe. Kontroller. Kontroller. Vinge. Vinge. Betale. Betale. Århundrede. Århundrede. Ægte. Ægte. Verden. Verden. Bid. Bid. Lave. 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 Blandt. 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 Gammel. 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 Maskine. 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 Mål. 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 Mysterium. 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 Engel. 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 Grav. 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 Værktøj. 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 Værdifuld. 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 Lave. Lave. Blandt. Blandt. Gammel. Gammel. Maskine. Maskine. Mål. Mål. Mysterium. Mysterium. Engel. Engel. Grav. Grav. Værktøj. Værktøj. Værdifuld. Værdifuld.
mursten, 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 kejser, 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 kejser. Trafik, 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 trafik. Pænevinden, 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 pænevinden. Forsinkelse, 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 forsinkelse. Imod, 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 imod. Yder, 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 lufthavn, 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 lufthavn. Bane, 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 bane. Alvor, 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 alvor. Mursten, mursten, kejser, kejser, trafik, trafik, pænevinden, pænevinden. Forsinkelse, forsinkelse, imod, imod, yder, yder, lufthavn, lufthavn. Bane, bane, alvor, alvor, hilse, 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 hilse. Øje, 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 endnu, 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 endnu. Dyrt, dyrt, dyrt,
dyrt. Svigte. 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 Kultur. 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 Lignende. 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 Ensom. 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 Stjæle. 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 Kylling. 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 Hilse. Hilse. Øje. Øje. Endnu. Endnu. Dyrt. Dyrt. Svigte. Svigte. Kultur. Kultur. Lignende. Lignende. Ensom. Ensom. Stjæle. Stjæle. Kylling. Kylling. Perfekt. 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 Realisere. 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 Enten. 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 Selvom. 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 Træner. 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 Retning. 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 Pol. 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 Strøm. Strøm.
Ström. Ström. Hut. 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 Serie. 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 Perfekt. Perfekt. Realisere. Realisere. Enten. Enten. Selvom. Selvom. Træner. Træner. Retning. Retning. Pol. Pol. Strøm. Strøm. Rut. Rut. Serie. Serie. Tabe. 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 Antyder. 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 Lystig. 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 Diamant. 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 Selvom. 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 Topmøde. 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 Tromme. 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 Virkelig. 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 Genforening. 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 Adskille. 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 Tabe. Tabe. Antyder. Antyder. Lystig.
lystig, diamant, diamant, selvom, selvom, topmøde, topmøde, tromme, tromme, virkelig, virkelig, genforening, genforening, adskille, adskille, forskel, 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 handicappet, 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 instruktør, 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 erobre, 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 bambus, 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 elskede, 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 grim, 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 hest, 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 teknologi, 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 langsom, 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 forskel, forskel, handicappet, handicappet, instruktør, instruktør, erobre, erobre, bambus, bambus, elskede, elskede, grim, grim, hest, hest, teknologi, teknologi, langsom, langsom,
Dygtig. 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 Bred. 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 Telefon. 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 Hjerne. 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 Kort. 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 Udveksle. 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 Næsten. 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 At føre. At føre. At føre. At føre. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Musiker. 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 Dygtig. Dygtig. Bred. Bred. Telefon. Telefon. Hjerne. Hjerne. Kort. Kort. Udveksle. Udveksle. Næsten. Næsten. At føre. At føre. Giv lov til. Giv lov til. Musiker. Musiker. Udfører. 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 Nægte. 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 Omsorg. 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 Uafhængighed. Uafhængighed. Uafhængighed.
Uafhængighed. Blive. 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 Konkurrence. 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 Fællesskab. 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 Stemme. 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 Kor. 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 Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Udfør. Udfør. Nægte. Nægte. Omsorg. Omsorg. Uafhængighed. Uafhængighed. Blive. Blive. Konkurrence. Konkurrence. Fællesskab. Fællesskab. Stemme. Stemme. Kor. Kor. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. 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 Jurist. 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 Tung. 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 Meddelelse. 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 Internetside. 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 Tegneserie. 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 Transportabel. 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 Trivielt. Trivielt.
Trivielt. Trivielt. Mil. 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 Fremragende. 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 Menneskemængde. Menneskemængde. Jurist. Jurist. Tung. Tung. Meddelelse. Meddelelse. Internetside. Internetside. Tegneserie. Tegneserie. Transportabel. Transportabel. Trivielt. Trivielt. Mil. Mil. Fremragende. Fremragende. Teater. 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 Forsvinde. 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 Døm. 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 Mailing. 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 Kontor. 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 Få. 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 Postkort. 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 Erfaring. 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 Snavset. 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 Udsigt. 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 Teater. Teater. Forsvinde. Forsvinde. Døm.
Dem. Mailing. Mailing. Kontor. Kontor. Få. Få. Postkort. Postkort. Erfaring. Erfaring. Snavset. Snavset. Udsigt. Udsigt. Mens. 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 Blyant. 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 Bevægelse. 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 Fiktion. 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 Fed. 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 Kuvert. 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 Vælge. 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 Magasin. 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 Cyklus. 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 Bibliotek. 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 Mens. Mens. Blyant. Blyant. Bevægelse. Bevægelse. Fiktion. Fiktion. Fed. Fed. Kuvert. Kuvert. Vælge. Vælge. Magasin. Magasin. Cyklus. Cyklus. Bibliotek. Bibliotek.
Stige. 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 Årsag. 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 Sky. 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 Nuværende. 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 Syd. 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 Tale. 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 Hyle. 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 Objekt. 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 Klassisk. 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 Studie. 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 Stige. Stige. Årsag. Årsag. Sky. Sky. Nuværende. Nuværende. Syd. Syd. Tale. Tale. Hyle. Hyle. Objekt. Objekt. Klassisk. Klassisk. Studie. Studie. Aftale. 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 Vrøvl. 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 Særlig. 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 Gennemsnit. Gennemsnit. Gennemsnit.
Gennemsnit. Temperatur. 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 Forurene. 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 Rapport. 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 Is. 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 Smelte. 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 Hurtig. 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 Aftale. Aftale. Vrøvl. Vrøvl. Særlig. Særlig. Gennemsnit. Gennemsnit. Temperatur. Temperatur. Forurene. Forurene. Rapport. Rapport. Is. Is. Smelte. Smelte. Hurtig. Hurtig. Regn. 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 Under. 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 Brænde. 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 Klima. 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 Effekt. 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 Niveau. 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 Fremstil. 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 Lav. Lav.
Lav. Lav. Svært. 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 Henad. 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 Regn. Regn. Under. Under. Brænde. Brænde. Klima. Klima. Effekt. Effekt. Niveau. Niveau. Fremstil. Fremstil. Lav. Lav. Svært. Svært. Henad. Henad. Tegnebog. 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 Strejke. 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 Beslutte. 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 Rut. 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 Båd. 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 Hav. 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 I søvn. I søvn. I søvn. I søvn. Tre. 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 Håndvask. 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 Tegnebog. Tegnebog. Strejke. Strejke. Beslutte.
Beslutte. Rut. Rut. Båd. Båd. Hav. Hav. I søvn. I søvn. På. På. Tre. Tre. Håndvask. Håndvask. Dykke. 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 Søl. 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 Glas. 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 Energi. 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 Ventilator. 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 Kilde. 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 Fi. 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 Fortælling. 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 Ejer. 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 Held. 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 Dykke. Dykke. Søl. Søl. Glas. Glas. Energi. Energi. Ventilator. Ventilator. Kilde. Kilde. Fi. Fi. Fortælling. Fortælling. Ejer. Ejer. Held. Held.
Række. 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 Misundelse. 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 Nord. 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 Grå. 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 Kontanter. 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 Længe. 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 Ulykke. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Snyde. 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 Ret. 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 Række. Række. Misundelse. Misundelse. Nord. Nord. Grå. Grå. Kontanter. Kontanter. Længe. Længe. Ulykke. Ulykke. Vend tilbage. Vend tilbage. Snyde. Snyde. Ret. Ret. Sind. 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 Opdag. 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 Forklare. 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 Videnskabelig. Videnskabelig. Videnskabelig.
Videnskabelig. Eksperiment. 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 Formål. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Svane. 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 Våd. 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 Tyv. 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 Sind. Sind. Opdag. Opdag. Forklare. Forklare. Videnskabelig. Videnskabelig. Eksperiment. Eksperiment. Formål. Formål. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Svane. Svane. Våd. Våd. Tyv. Tyv. Dommer. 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 Medlidenhed. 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 Bage. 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 Frisk. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Pludselig. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Rådgiv. Rådgiv.
Rådgive. Rådgive. Klog. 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 Mønt. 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 Dommer. Dommer. Medlidenhed. Medlidenhed. Bage. Bage. Frisk. Frisk. Blive ved. Blive ved. Pludselig. Pludselig. Træk vejret. Træk vejret. Rådgive. Rådgive. Klog. Klog. Mønt. Mønt. Klassekammerat. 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 HR. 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 Kænguru. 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 Allerede. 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 Kapital. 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 Tag. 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 Grådig. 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 Til. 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 Nogensinde. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Klassekammerat. Klassekammerat. HR. HR. Kænguru.
Känguru. Allerede. Allerede. Kapital. Kapital. Tag. Tag. Grådig. Grådig. Til. Til. Nogensinde. Nogensinde. Stå på ski. Stå på ski. Middagerang. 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 Medlem. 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 Bageri. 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 Visdom. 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 Berolig. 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 Nervøs. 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 Væk. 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 Lyset. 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 Synes. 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 Fængsel. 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 Middagerang. Middagerang. Medlem. Medlem. Bageri. Bageri. Visdom. Visdom. Berolig. Berolig. Nervøs. Nervøs. Væk. Væk. Lyset. Lyset. Synes. Synes. Fængsel. Fængsel.
Sats. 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 Kryds. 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 Faktum. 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 Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. Kanon. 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 General. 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 Mening. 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 Hurtigt. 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 Sikkert. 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 Sats. Sats. Kryds. Kryds. Faktum. Faktum. Sætter pris på. Sætter pris på. Ja. Kanon. Kanon. General. General. Mening. Mening. Hurtigt. Hurtigt. Sikkert. Sikkert. Lou. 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 Borgmester. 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 Klokke. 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 Kvaksalver. Kvaksalver. Kvaksalver.
Kvaksalver. Forkæle. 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 Vinde. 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 Udover. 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 Gardin. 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 Fodbold. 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 Ligge. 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 Lue. Lue. Borgmester. Borgmester. Klokke. Klokke. Kvaksalver. Kvaksalver. Forkæle. Forkæle. Vinde. Vinde. Udover. Udover. Gardin. Gardin. Fodbold. Fodbold. Ligge. Ligge. Elling. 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 Hjelm. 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 Beskyt. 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 Tapet. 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 Lyserød. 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 Når som helst. Når som helst. Når som helst. Når som helst. Påvirke. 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 Løfte op. Løfte op.
Løfte op. Løfte op. Arbejdsplads. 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 Håndskrift. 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 Elling. Elling. Hjelm. Hjelm. Beskyt. Beskyt. Tapet. Tapet. Lyserød. Lyserød. Når som helst. Når som helst. Påvirke. Påvirke. Løfte op. Løfte op. Arbejdsplads. Arbejdsplads. Håndskrift. Håndskrift.